Jamen hygge halløjsovs, og så er der fandme op til en guitar. Det er sgu noget, jeg har glædet mig til. Der er kommet alt muligt, skal vi... Okay. Der er kommet en ny natklub, kan jeg se. Det tænker jeg næsten, vi kan starte med at gå ned og se, fordi det virker sådan lidt nederen. Så er kommet en ny våben med ammunition, står der. Glæder jeg mig til at se, pludselig der er kommet en Glock og en Scar. Og lad os se her. Men lad os bare lige se hurtigt, hvad der kommer af nye biler. Ja, okay, det var interessant. Der er ikke kommet noget nyt her i hvert fald. Det er lidt mærkeligt. Det havde jeg regnet med, at der lige var kommet lidt. Så er der vist... der kommer meget her. Okay, der kommer den her Tornado eller sådan noget. Det må vi se. Den har jeg sikkert noget missil, halløj. Annihilator Stealth. Den ser brutal ud. Den tænker jeg, vi skal have. Hov. Så er der kommet et eller andet sindssygt fly. Hvad fanden er det? Ja. Og hvad der ellers kommet? Et krigsskib. Se, det er noget, jeg altid har sagt. Jeg vil have et krigsskib i GTA. Så tak, Rockstar. Jeg lyttede. Det er nok ikke mig, jeg lyttede til, men... Hvad er der kommet? Så er der kommet sådan en klassisk Jeep, som sikkert er lidt dyr. Okay. Nå, så er der også kommet ubåden. Den skal vi helt sikkert have købt. Okay. Elitas? Nej. Den her? Nej. Okay, der er ikke kommet nogen almindelige biler. Okay, vi fik en... Dad told me you could help. Okay, det kan godt være, det der, at man starter de der missioner. Okay, skal vi så ikke bare helt... Okay, som jeg altid gjorde engang, når der kommer en ny opdatering, så det første man skal gøre, det er at man skal komme i stemning til opdatering, så vi skal købe, eller vi skal købe noget tøj, hvad er det her? Det var en ny radiokanal, okay. Altså Rockstar har sådan en tendens til, men alt det musik de har addet siden 18. november 2014, havde lort de har addet. Ej, der har været en god sang. Yes, så først lige hurtigt se hvad for noget tøj der er, det bliver en lang video det her, kan jeg nok allerede se. Først se hvad for noget tøj der er, så se hvad for nogle våben der er. Og så tror jeg faktisk bare, at vi går direkte til at købe den her ubåd, for den vil jeg gerne have. Det er faktisk ret heldigt, at jeg skulle have haft skole 3 timer mere i dag, men så skulle vi se film i historie, det kunne jeg lige få overstået. Ja, det er godt, Lester. Nu skal vi have en tøjbutik. Så må vi se den der, ja, det må være alle mulige missioner eller hvad, eller jeg ved ikke, om det er der, vi ligesom starter heisten, eller hvad. Jeg ved ikke, vi tager det, som det er. Men nu vil vi tættes på. Jeg vil rigtig gerne se alle de her ting, jeg er sådan lidt hype lige nu faktisk. Så vi gør det så hurtigt som muligt. Vi tager... våbenhandleren først, for den ligger tættere på en tøjbutikken. Godt se, lige de der 50-100 meter der, den står forskel. Okay, hvad siger jeg? Hvad er der kommet af våben? Der stod, der var en ny våben med ammunition. Hvad også prøve at se? En AUG, okay. Det var faktisk, okay, da jeg sagde det der med Scar Glock, jeg skulle også lige til at sige AUG, så det var faktisk fedt nok. Fuck, den er dyr, mand, den... Okay, fint nok. Extended clip. Ser den pænere ud med det? Ej, det ser faktisk ret grim ud. Jeg ved godt, at det også gør en anden forskel med sådan... Hvordan satan er den så dyr? Nå, er okay. Er der kommet flere? Det tror jeg ikke. Hvad med her? Ej, okay, fair nok. Lad os lige prøve at... military rifle. Okay, lad os prøve at se her. Hvis jeg sammenligner... Det er lidt svært at sammenligne, og det her det er min yndlings, right? De kan ikke lige gå væk et på. Lad os lige prøve at skyde en eller anden med den. Lad os lige se. Sigt, det kun løber bare red dot, yes. Eller green dot. Og den har sådan en dejlig AUG-lyd, den her. Er ikke særlig, den har meget stor spredning, godt nok. Sådan der, den er ikke særlig præcis. Ja, okay. Jeg kan godt lide det sådan, købte et nyt våben, jeg skal lige teste, skyder dem tilfældig på gaden. Det kan godt, jeg ved ikke, Carbine Rifle Mark 2, jeg synes jo, den er smuk, men altså AUG'en, det er en af mine personlige yndlingsvåben i virkeligheden. Det her, det er desværre en Mark 3, jeg synes Mark 1, den er, eller A1 hedder den, ikke Mark. Labels, det tror jeg er nyt. Det ved jeg ikke. Nå, skal vi bare købe et outfit, bare for det hurtigt overstået. Som sagt, vi skal i stemning. Og der er bare de her små uler meget. Det der, det ser sådan ret grinerne. Så, ej, det ser grimt ud. Det er sådan noget total casual, ja, det siger det ikke. Gorilla, night ops, det ser jeg godt nok lidt tryet ud. Jungle camo. Jeg skal lige have fjernet de der solbriller der, men jeg synes faktisk, det ser ret fedt ud. Sådan der. Ja, skal vi ikke bare få den der ubåd? Det er den, jeg er mest hype omkring faktisk lige nu. Så er der også, jeg skal lige se, bare lige sådan, er øen egentlig på det her map, eller hvordan fungerer det? Nej, det er den ikke. Det havde jeg heller ikke regnet med. Jeg håber virkelig, man kan rejse til den nye ø, uden at skulle være i hejstet. Det er ikke der, man køber ubåden. Vi køber ubåden. Jeg kan forestille mig, at den er rigtig dyr at opgradere. Okay. Jo, man skal ned til Music Locker først. Jeg synes også, det var mærkeligt sådan der, at... Fordi jeg vil gætte på, at det var der, at man skulle starte det der hele ø-halløje der med ubåden, så jeg var sådan lidt et øjeblik, om der var sådan 3 forskellige missionstyper. Så der er også ham der jodguden der. Det vil jeg gætte på, det er noget helt andet. Det kan jeg prøve på et andet tidspunkt. Vi skal også have købt i hvert fald en af de nye sådan der køretøjer.
Det er sådan, jeg plejer at gøre det. Jeg har hørt fra en anden bold, som jeg snakker med, som ikke er mig, at der skulle være ret mange cutscenes, så det kunne jeg godt forestille mig, at jeg kommer til at sidde og springe lidt over. Hvis der er sådan noget musik her, så bliver jeg lige nødt til at... Okay, hvad skal der... Okay, hvis der er sådan noget musik, hvilket jeg tror, jeg er slået fra, så bliver jeg nødt til at springe over. Men jeg tror også bare, at jeg springer cutscenes over, fordi I kommer alle sammen til at se den selv, tænker jeg. Men ja, lad os se, hvad det er. Ah, okay. Your VIP membership gives you free access. Okay. Pænt nederen at være på natklub uden musik. Altså lige var det prøve at se den her. Det er lidt ligesom min egen, ikke? Altså sådan, så er der en bar, hvor vi har det klassiske. Hvad er det? Og så det der, kunne jeg forestille mig bare at tage en op til casinoet. Så kan man tage derned og danse. Det er lidt ligegyldigt. Lad os lige prøve at se. Jo, der er vist noget dernede. Vi skal vist ned ad trappen først. Så en ting, jeg hader, det er, når man skal gå så pisse langsomt, når man er hype samtidig med. Okay, man kan danse. Det er sådan lidt nederen bar, det her, sådan jo. Eller klub. Og jeg er sådan der. Jeg ser lige der. What? For første gang i rigtig lang tid, så siger de DEA. Det plejer at være DOA eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Altså ligesom det hedder FIB i stedet for FBI. Det har ikke altid været sådan en GTA. Det er noget, de har ændret siden der. Kom nu, bliv færdig, mand. Jeg vil have den der ud på. Hvorfor skal der altid være sådan nogle mærkelige karakterer i GTA-spil? Hvis i GTA 4 det er det, der havde færrest mærkelige karakterer siden. Var jeg set i hvert fald. Ej, så er der Bruce Kibbutz eller hvad han er fandme også mærkelig. Fuck mig, jeg. Okay, så tror jeg, jeg kan købe den der. Kunne vi forestille os det? Det var herinde. Og, ja tak. Okay, farve. Jeg er jo, altså, jeg er jo sådan en blå bold, ikke? Jeg ved faktisk ikke, altså, hvis jeg kunne åbne i sort, så er det lige for eller hvad. Hvorfor der er et sådan skotsk flag? Ej, vi tager en blå. Flag, åh, man kan få flag på. Så vidt jeg ved, kommer jeg fra Danmark. Sonar Station, hvad gør det? Imagine the incredible science that sonar technology is at your fingertips, alerting you to track the submerged subs around you, calculating the threat. Okay, der står, you're going to use this to hunt for hidden treasure. Okay, så det er måske sådan ekstra måde at tjene penge på. Det ved jeg ikke, det kan vi finde ud af. Guided missiles, ja. Yeah. 4000 meter range, okay. Det glæder jeg mig til at afprøve. Weapon workshop, jeg kunne forestille mig, at der måske var nogle nye Mark 2 våben, men det ved vi ikke. Okay, hvad kan vi få? Man kan få... kan man få begge de der to? Okay, så man kan få en helikopter, fordi hvorfor ikke? Og så kan man få en Sparrow, nej en Kraken, en ny ubåd, der kan være to i den der, eller hvad? Fedt nok, så er jeg glad for den. Altså jeg ved, der mange, der sidder og ser den her video, der ikke rigtig har set min video før. Jeg har faktisk ikke snydt mig til pengene, jeg har tjent dem legit. Så rigtig mange timers arbejde, og tak Fjerdebolt for at invitere mig til hejst. Okay, nu har jeg en ubåd. Det er godt nok nummer to ubåd, jeg har, fordi jeg havde også den der... Hvad siger ham der? I am a Hillsman Puffer. Han har sådan en fucking falsk russisk accent, mand. Det kunne godt være lidt bedre, det der. Nu er der bare alle de mennesker, der er her. Og der har været en eller anden narrøv, der har sprunget min bil. Er det vi er ude i? Jeg kan da bare efter en ny. Jamen hvorfor? Hvorfor skal der være sådan nogen der, mand? Jeg ved faktisk ikke, hvor man tager hen til sin ubåd. Sådan der. Så kan vi gøre ting i ro og mag. Jeg kunne faktisk forestille mig, at en Formel 1-bil ikke er den sådan, mest ideelle køretøj til at køre ud til en ubåd, fordi sådan en ubåd. Jeg spawner bare en Oppressor, når jeg kommer tæt på. Så hvad er det, der er sådan noget, lad os se. Jeg tror, der kommer to nye radiokanaler. Der er sådan en... Der er ikke nogen af de der, artister, jeg kender. Det kan være, jeg skal prøve at finde en liste over de sange, der er kommet. Jeg kan forestille mig, at det er sådan nogle lorte sange alle sammen. Hvis du kunne have lidt mere sådan kendt musik til nogle af de oprindelige kanaler, så synes jeg, det kunne være fedt. Men bare sådan for lethedens skyld, så tror jeg lige, jeg gør sådan der, så tror jeg lige, jeg gør sådan der, så tror jeg lige, jeg gør sådan der. Okay, nu skal jeg bare totalt se, hvordan, altså jeg kan rigtig godt lide sådan der, når der er nye sådan interiors, man kan købe, og properties og sådan noget. Ja, fordi Rockstar går sindssygt meget op i detaljer med sådan noget. Det synes jeg, det er fedt. Så det tror jeg lige, jeg kommer til at rende lidt rundt i den ubåd og beundre mine 9 millioner dollars. Åh, shit, mand. Åh, fedt nok. Okay, dansk flag. Jeg ved ikke lige, hvordan man kommer ind i den. Det er selvfølgelig. Så der er sådan en lue der. Nej. Entered using the conning tower door. Or the front or rear hatches. Okay. Der er en hatch. Right? Det ligner en hatch. Der er også en dør der. Sådan der. Okay, man trykker E. Okay. Nu er det sikkert cutscene, og den springer sikkert over. Jeps. Jeg tror, det er samme interior som den i Botgun Problem. Ej, ikke helt.
Ej, jeg glæder mig til at rende rundt og se, hvordan den er indrettet, den her. Jeg kan godt lide Dan Roser med, det savnede vi ligesom. Han skulle bare have en lidt mere pæn dialekt, synes jeg. Det er sådan lidt mere klassisk. Please sig til mig, at man kan bruge den der anden ø der i free mode sessions. Jeg kan vide, at man kan styre den, sådan der. Eller det er bare ligesom en jagt. Okay, sådan der. Så lad mig lige nyde min ubåd, før jeg skal trykke på alle mulige øer og sådan noget. Ja, tak. Okay. Nu skal jeg se. En hel masse maskiner. Jeg tror, kan man bruge det her periskop her? Okay. Bare Silent Hunter, det her. Lock on. Altså, det er godt nok min jagt, det der, ikke? Man kan skyde. Nej, man skal låse på noget pis, mand. Jeg troede, jeg fik lov til at skyde noget. Nå, okay, fint nok. Er det selvfølgelig torpedoer, det der, I guess? Eller, det ved jeg ikke. Jeg havde også missiler, så jeg ved ikke, om... jeg kom til at synke min appraisal. Lad os lige prøve at se her. Hvad har vi? Det er lidt døre lidt af hver. Så har jeg min helikopter herinde. Den er sikkert røvsyre at flyve i. Kan man egentlig tune den? Lad os lige prøve at gå ind i den. Jeg prøver at trykke E. Ja, det kan man godt. Okay, det var godt gættet. Okay, no weapons. Vi kan have minigun, eller vi kan have missiles. Vi vil hellere have missiles. Respray. Så ikke lave den, ikke om jeg bare lave den sort, så den sådan lidt stealth, eller sådan mørkegrå. Black steel. Okay, sådan der. Så har den missiler. Det tænker jeg, det kan man godt bruge. Hvad har vi her? Ikke så meget. Var der noget herinde? Det er sådan noget... Jeg ved faktisk ikke, hvad det her skulle være. Jeg samler et eller andet op. Det er bare sådan, fordi vi kan agtig rum. Jeg ved ikke, om jeg skulle have kigget hele øverste etage igennem først. Så her har jeg den der ekstra... Nej, det er motoren, det her. Så en lille... hvad er det her? Okay, det er en udgang, okay. Skal vi ikke starte nederst? Og der er du. Han går lidt den der hat på. Der er den der ekstra ubåd. Åh, der er fire sæder i den. Den ser faktisk ret fed ud, den her. 2000 meter, siger den. Det er i hvert fald dybere end... Og den kan man ikke tune. Det er også været lidt mærkeligt, hvis du kunne det. Okay, den ser fed nok ud. Men jeg skal lige prøve at se her. Det var en A. Jeg kan godt lide det russiske våben, der er rundt omkring. Det var sådan en PMK, eller hvad det var før. Det her, det kan... Ej, man kan godt se, det er sådan lidt samme design. Skal vi se, er der en ny Mark 2? Ah, pis. Så er der en APK, den er også russisk. Og nogle torpedoer, fedt nok. Jeg håber også, man har sådan... Kahyt, eller hvad man kalder det for. Det er sådan en kafeteria, det her. Og molotovs. Fedt nok. Kan man sidde ned? Eller var det bare radio? Og det er radio. Ja, okay. Det må så være min seng, det her. Det er hyggeligt nok. Det var fedt, hvis det lige var sådan en gardin, så man nemlig skulle forestille sig, man kunne sådan... have privatliv. Og det er vist en udgang. Jeg tror, jeg er ved at have været det hele igennem. Lad os lige prøve at se her, hvad det her. Launch guided missile. Ej, hvor fedt, man. Det er fedt, det her. Undskyld, bump. Lad os bare vælge en eller anden bil. Det tror jeg kommer til at blive rigtig irriterende, når... Okay, man kan kun gøre det en gang i minuttet. Det er stadig ret meget, dog. Prøv at overveje, hvis der bare er sådan fem mennesker, der er en ubåd. Okay, du får politiet efter dig. Det havde jeg ikke regnet med. Fuck. Sit down, hvad gør det? Jeg kan forestille, at man kan styre den, men jeg ved ikke, om det bare er sådan der, ligesom... Drive. Åh, oh, det kan du faktisk. Og man har torpedoer. Okay, og man kan trykke... Lad os lige hurtigt prøve at trykke space. Vi skal lige prøve at fyre en torpedo. Nu har jeg fyret en torpedo. Enten er de... Ja, okay, de er overvældende langsomme, okay. Okay, lad os lige prøve at se her. Man kan trykke... Kontrol. Fedt. Kan man sidde i first person? Lol. Ja, okay, det er så ikke helt first person. Fedt nok alligevel. While underwater, den her ubåd Kosatka will only appear on enemy radars and maps if they are nearby and have... Okay, så man kan simpelthen ikke blive set. Okay, og så der... Okay, det kan godt være, jeg lige skal overveje, hvad det er, jeg laver lige nu. Åh, jeg kunne sådan se. Så er der sådan nogle skatte under vandet. Det kan være, man skulle prøve at få fat på dem på et eller andet tidspunkt. Er jeg tæt på nogen? De er den hurtigste båd i hele verden, det her. Ej, det bliver ikke lige nu. Det er sådan noget, man kan gøre en anden gang. Så hvis du holder E inden, så går den i auto mode. Hvordan går jeg ud? F. Og så var der fast travel. Det tænker jeg, det siger sig selv. Det er så lidt irriterende, at man får sådan en der på, hver gang man går ind i den. Det er faktisk røvirriterende, det der. Nå, så må jeg bare have... Så må jeg bare det her på. Jeg skal se, det her, det vil jeg gætte på, det er bare at tage scuba gear. Ja, det er sikkert ikke så interessant. Jeg ved ikke, om jeg så skulle prøve... Jeg vil gerne se, om man kan tage hen til øen på en eller anden måde. Lige nu så frygter jeg lidt, man ikke kan.
Okay, jeg prøver bare at se, hvad der sker. Okay, så det der, jeg har den her helikopter der, det kan godt være, den bliver lidt praktisk nu. Jeg skal faktisk lige, jeg tror ikke, jeg fik tjekket, hvad der var hernede. Nå, ja okay, der er faktisk ikke noget her. Rimelig stor ubåd det her. Så jeg vil gætte, at det er sådan der, at man enten er på den ene ø, så der stod, at den vil... Nå, stod der ikke, at den vil... Ja, okay. Så skal jeg lige op over vand. Eller lad os også det der fast track... Okay, det koster penge. Jeg skal lige have den op over vand, så kan jeg bruge helikopteren. Så får vi også prøvet helikopteren. Ej, det håber jeg altså lige, de får fikset det. Det er sådan lidt åndssvagt, man skal den på, bare fordi man er under vand. Okay, lad os prøve at se. Det ser faktisk fedt nok ud. Skal den lade den her? Nej, det skal den ikke engang. Den er faktisk okay, den her. Altså, den føles hurtig. Og sådan responsive. Jeg tror også, den er nem nok at lande. Sådan meget responsive. Den er næsten lidt for responsive. Er det en Nimbus fly, det der? Ej, okay, det var en smuk landing. Åh oh, nej, det er nogle flere irriterende mennesker. Ham der. Jeg vil sige, ham der kan jeg kinda godt lide. Jeg ved ikke hvorfor. Er det sådan nogle musikere, man burde vide, hvem er det der? Er det Dr. Dre, det der? Det kan jo kinda godt lide en Snoop Dogg. Ja, det ved jeg ikke. Sygt nok, hvis de har fået dem med i hvert fald. Fuck er det her. Det finder nok, de faktisk flyver sådan der, den vej, sådan der Columbia ligger, eller hvad det var, de sagde. Det ligner noget, man godt kan få lov til at vade lidt rundt på det, ikke? Det ser rimelig sådan hardcore ud, de kommer i sådan nogle nærmest militære chips. Fuck, det er vores solbrille, jeg lige har fået på. Han har fingre på aftrykkeren ham, der, det skal man sgu da ikke have. For nogle vagter, der er ude. Har jeg sådan en idé om, jeg kommer til at skyde nogle af de der vagter i tidens løb? Han ligner bare, han synes, det er narko, han ham der. Der er sådan lidt Pablo Escobar over ham, dem der. Okay, jeg vil gætte på den mission, der. Okay, det er en forholdsvis stor ø, det her. Jeg har utrolig lav FPS. Sådan lavere, end jeg burde. Åh, det er sgu sjældent, jeg har 48 FPS. Eller i hvert fald 30 FPS. Ikke fordi det er den hurtigste bil i hele verden, det her. Det minder mig helt om sådan nogle Battlefield maps, det her. Jeg tror ikke engang, de har GPS på øen. Sådan der, det tror jeg, Rockstar har fået lavet. Åh, der er faktisk større, jeg troede. Okay, lad os lige under brugt, det her. Ja, okay. Det er faktisk lidt røvstyr, jeg bor på der. Det er jo ikke noget sådan der. Det er bare sådan lidt primitiv fest setup. Det er noget med, at man kan spille der heist alene. Det er bare stort lidt, som taler op for det der. Det er bare skolefremlæggelse, det der. Jeg kan huske, der engang var en eller anden fremlæggelse, så lavede vores døgn i min gruppe. Han stod bare, altså... Man skulle næsten tro, at han ikke havde læst, at han havde skrevet før, hvis det var ham selv, der havde skrevet det. Det var bare sådan... Vi fik 10, det var smukt. Okay, så... Jeg ved ikke, om jeg skal lande. Okay, så man har ikke våben på den her ø. Jeg ved ikke, om jeg skal noget her. De sagde noget med sneak around the gate, eller et eller andet. Man kan få drinks. Og snacks. Og kan man sidde ned? Ja, det kan man godt. Jamen, jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal. Altså, der er ikke rigtig noget på kortet. Jeg ved ikke, om der er noget, jeg misser. Skal jeg danse? Ja. Okay, sådan der. Ej, det var så... Jeg tænker på, når de hvide, så er det fordi, jeg gerne må være. Okay, jeg må ikke forlade. Okay, det siger ham der til mig. Hvem er ham der? Kan jeg noget med dig? Altså, hvad er det, jeg skal? Så er der ham vagten, der står. Hvad er det, jeg skal? Hvad fik jeg en sms om? Okay, nu skal jeg noget. Okay, nu begynder ham der at gå ud til siden. Og okay, så jeg tror, når de er hvide, så er det fordi, de ikke har tænkt sig at skyde mig. Okay, jeg troede, det var sådan elektronisk, den der lå der. Okay, så nu må jeg lige pludselig ikke være. Okay, det er sådan en båd, de har der, eller hvad? Okay, så jeg skal på en eller anden måde komme derned, uden at blive set. Jeg ved ikke, om man bare kan sådan... Så der er en bil, jeg ved ikke, om de kan se mig igennem bilen. Eller om det ligesom fungerer sådan på samme måde med panser. Lad være med dyt. Det er en ny bil der. Det er smukt. Okay. Så kameraerne kan godt se en. Bare du kan blive opdaget 5 gange af dem, og så er de sådan... Okay, de der kameraer der, de er også sådan lidt, farlige. Altså, nu er det ikke fordi, at jeg er sådan klog på området, men er det ikke lidt svært at slippe igennem her, når der er et stort kamera, der sådan... Ja, det er så ikke... okay, man kan bare gå rundt om. Okay. Fair. Vagt, der kigger lige på mig. Nej, okay. Jeg synes, det er røvirriterende, at det er så dårligt optimeret på den her ø her. Altså, jeg har en rimelig sådan... Hæftig computer, så jeg tænker godt, at jeg går lidt mere end 24 fps. Hvad når man tænker på, at det er sådan et rimelig gammelt spil. Gå ud fra, at de ikke kan se mig under vand. De kan se mig under vand, hvor er det dårligt lavet, Rockstar. Hvis jeg skal helt tilbage til den fucking port. Har man så skyd jeg selv, mand. Ja, den kunne de godt lige måske have prøvet at genoverveje den der. Okay, man kan sige, så dybt var der heller ikke der. Man må sikkert godt måske kunne se mig, men jeg synes, det var lidt...
Og de der vagter i tårnet, de bevæger sig sådan lidt random, så det er sådan også lidt svært at komme rundt om, tror jeg. Hvilket om jeg stadig skulle prøve at komme over på den anden side, det er deragtigt, jeg skal være, ikke? Men tror det her, det er sådan den mest effektive vej. Okay, han har sådan en rimelig mærkelig cone of vision. De plejer at være lidt mindre, det er selvfølgelig fordi, han har sådan en kigger, den står og kigger igennem. Så jeg ved ikke, om jeg er ude af hans synsfelt lige nu. Tror jeg ikke, jeg er. Lige præcis, det var lige det, der jeg håbede på, der måske. Man går lige i kameraen og beeper. Det er sådan, det er sgu fair nok. Kan man få lov til at komme forbi et træ, eller er det en lidt svær opgave? Okay, det var godt, han ikke så mig der. Det er sådan, stadig er i sådan en position, hvor hvis han vender sig om, så ser han mig. Det er meget stealth, det her. Jeg synes, det er lidt nede, jeg ikke har en suppressor. Eller et våben, for den tages skyld. Jeg skal have slået grafikken ned på græs. Det tror jeg, det er det, der gør det, for hvis den er på ultra, så er det sådan... Ja, det er ikke så godt optimeret. Prøv over, hvis jeg bliver spurgt. Men en ting er ikke færdig. Prøv at se, hvor mange kameraer der er derovre, hvor jeg skal hen, ikke? Altså sådan der. Altså, hvordan... Prøv at se, hvor mange kameraer der er, men hvordan... Hvad vil han have? Og ikke godt nok. Og nu skal jeg vente her. Prøv at overveje, hvor nemt jeg vil være spurgt, fordi der vagter, der står dernede. Kan vi bruge sin telefon her? Ja. Vi skal nå at købe en... Jeg tænker, efter den her mission, der skal jeg have købt... jeg ved ikke. Måske køber jeg... Det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Find the community. Ah, men altså, det er bare sådan at løbe rundt og undgå at blive spottet mission der. Det er sådan lidt... Jeg håber, der er nogle lidt federe elementer, så det er heisen bare der. Det tror jeg også, det er. Jeg kunne forestille mig, at det her det kun er noget, du skulle lave én gang, og så er det sådan andre setups, du skal lave derefter. Ligesom den første scope-out-mission til casinoet, den skal du også kun lave én gang, medmindre du ikke får spottet særlig mange af de der points of interest og entrances og sådan noget. Men det virker sådan, jeg har spillet GTA 5 på tre forskellige computer, har jeg haft i den tid, det har været ude. Og det er sådan der, på alle tre... Selvom den her, det er den bedste af den, der er det cirka været de her omkring 20. Altså nu har jeg 40, der er noget bedre. Synes ikke, jeg behøver en ny computer lige nu. Altså skulle det bare være grafikkortet, jeg vil skifte ud. Kan man bare gå ind? Ja, okay, nemt. Signal box. Skal vi gætte på, at det er op på selve tårnet? Bare dying lights der. Prøv at se, der kan man have høj FPS. Okay, indtil jeg giver, hvis jeg kigger opad. Det her, det kunne godt lide en signal box, kunne ikke? Target voltage number in the middle. 59. Say what? 50. 10. Okay. 50. Nå, man ganger det. Eller hvad? Sådan der. Select, I guess. Det var ham der Pablo Escobar der. Åh, de har en kat. Eller. Nej! Det var Pablo. Rip Pablo, mand. En sur kat. Så jeg vil gætte på, at jeg bare skal se alle kameraer igennem for at finde alle points of interest. Jeg skal se, kan jeg se, hvor mange DPI jeg har? Nej, okay. Okay, compound entry points og secondary targets. Der er jo ikke rigtig noget. Er det en ny Fiat, der er kommet? Det ser spændende ud, det der. Og så er der noget cash. Det er vist noget, man kan tage sådan undervejs. Så er der noget security. Noget paintings. Så jeg vil gætte på, altså, at det er bare sådan, at du skal tage de der filer fra Madrazo, og så kan man tage så meget, man vil selv. Så er der noget gold, det kan vi også godt lide. Okay, der er ikke noget. Noget mere cash. Fandme mange ting liggende i sit hus om der. Mere cash. Ej, det startede derude ved panderen der. Okay, der er en indgang. Man kan komme over muren. Det kan godt være, at der måske er noget over at spille et... der er en af mine venner, der sådan sagde, at han måske vil lave et heist klar til mig i dag, hvis han kunne nå det. Kan jeg lave en video med det? Jeg skal sidde og redigere efter det her. Det er en rimelig lang mission det her. Jeg ved ikke, hvor lang videoen er indtil videre. Nu tror jeg, hvis jeg har været det hele igennem. Det må brænde lidt i hænderne, det her, tænker jeg. Og nu skal jeg ned sådan... Jeg har ikke rigtig lyst til at tage en bil, fordi det, sådan, det tror jeg, at det er en rimelig god måde at blive spottet på. Det er rimelig langt, dog. Jeg var helt sådan Red Dead vibes i det her. Eller hvad det her hedder det. De må gerne snart blive færdige med den her mission her, fordi jeg vil gerne også nå, at... Jeg vil gerne også købe en video. Jeg vil helst ikke have, at den her video bliver over en time lang. Så jeg køber en video. Eller, nej, det kan jeg ikke huske. Køb en bil. Åh, der kommer en vagt. Jeg er sådan lidt halvstoppet med venstre næsebor lige nu. Det er faktisk lidt irriterende. Det synes jeg lige alle sammen skulle vide. Det tænker jeg, det var meget vigtig information, som I helst ikke vil undgå. Altså, de der vagter der, de er sådan lidt... de gør det meget godt, man kan sige. Som vagt er det jo netop meningen, man ikke skal have en eller anden fast rutine, ligesom de for eksempel har i Casino Heist. Altså, fordi det gør bare, at man nemt kan slippe udenom dem. Jeg ved ikke, jeg bare skal lave den her. Nu er der næsten ikke noget mellem mig og Northern Duck. Altså, jeg ved ikke, at der sådan, hvad skal jeg lave af setups? Altså, kan man ikke bare tage to våben, to personer, to våben, storme den her bygning, tage lortet, og så komme væk herfra i en eller anden skib igen? Altså, sådan, jo, der er mange vagter, men hvor mange, man kunne sådan trykke på dem, for at se, der er,
25 vagter. Jeg tror, jeg har oplevet, hvad der er. Godt være, de er toptrænede og har afgrifler og sådan noget. Østrisk kvalitet. Send mig fotograf. Den kunne godt bruge en wide angle lens, den her. Eller ultra wide. Det var... Kan man se points of interest på kortet? Der er langt ned til Pavel. Jeg skal passe på, om der er vagten, når det så langsomt kommer. Okay, jeg skal finde nogle stashes med narko. Det er interessant. Okay, det er godt, jeg ikke begynder at krydse vandet der, for han vendte sig tilbage der. Det kan man åbenbart også tage som ekstra type. Cash, weed, cocaine, gold, paintings, kan der være. Det er weed, det eller hvad? Åh, der kommer en vagt. Kom nu til dit bold. Bliv færdig. Nej, han kom ikke. Var der ikke også nogen andre? Altså, de andre var lukket, eller hvad? Jeg er lidt nervøs over for ham der. Jeg skal ikke herfra, før han vender sig om. Åh, der er tæt på. Finance scope, the bolt cutters. Altså, kan man slå ham der alt, hvad han vil i nakken, eller hvad? Jeg tror ikke engang, jeg kan. Det var også være lidt suspekt, hvis der lige pludselig ligger en halvdød gut. Men nogle bolt cutters. Kan jeg se noget her? Jeg er også lidt nervøs over for ham vagten der, hvor meget han kan se. Nu må han gerne vende sig om. Du har kigget nok den vej nu, Marker. Nej, jeg får stress af vagten der. Kan det ikke vende sig om? Det ligner en bolt cutter. Sådan der. Ja, som om at de ikke kan fjerne den sådan der. Og nu kommer der en bil. Okay, så han siger, at der er mange steder, sådan der, man kan finde ekstra loot at tage. Det kunne jeg sagtens forestille mig. Der er mange huse, men jeg tror ikke, at jeg finder dem nu. Ja, lad være med at se mig. Åh, der er tæt på. Skynd mig før ham, der den anden idiot vender sig. Der er tæt på den der, tror jeg. Men der er nogle huse her. Det kan være, at jeg bare skal se dem bare sådan for hyggens skyld. Det kan jo være, at der er noget. Der er ikke engang nogen vagter eller noget, så jeg kan lige så godt lige kigge mig omkring. Mærkeligt, hvis der er noget. Så kan jeg bruge det eller noget? Er det noget her, hvor man tænker, at det kan jeg godt bruge til noget? Jeg tror ikke, at det her er noget værd. Nej, jeg tror ikke, der var noget der. Altså, han sagde, der også var noget sådan quiet places. Men så for eksempel, hvad med denne der? Kunne det ikke godt ligne sådan noget, man måske godt kunne bruge? Prøv at tage et billede af det. Nej. Jeg prøver lige at se det. Jeg springer lige over på videoen, fordi jeg kan forestille mig, at den allerede er blevet lang. Sådan en båd der. Ja. Jeg ved ikke, om han tog pis på mig der, eller hvad det var, han sagde, men det er i hvert fald et eller andet, man kunne tage et billede af. Det kan være, det er sådan en måde at komme væk, eller et eller andet, det ved jeg ikke. Ikke engang fordi jeg har brugt så mange penge endnu. Ikke engang 10 millioner. Det er vi nu endnu på. Kan jeg starte med at købe det mest nederen, der er at købe, og så kan jeg sådan der lave video med de andre ting, sådan lave det mere og mere spændende. Jeg synes, det er ærgerligt, der er ikke nogen superbiler, men det kommer vel med tiden. Okay, han har brug for fotograf og control tower. Jeg vil gætte på, der vil være en i sådan en kontroltårn der, men det er jo været meget, der er lort derude. Take a photo of the control tower, altså udefra. Hvad med, kan man ikke gå derind? Nej, okay, det kan man ikke. Jeg kunne forestille mig, at der måske også var noget over den hangar der. Altså, jeg ved ikke, om det der, det kunne være våben eller hvad det er. Jeg kan lige bruge sådan et billede af det. Jeg synes, der er mange ting, der sådan kinda godt kunne være point of interest, uden de er det. Så der var det i hvert fald også i casino heistet. Nej, der er vist ikke engang noget herinde. Nu skal jeg købe noget af det der. Nu håber jeg ikke, at der er lang cutscene, hvor jeg skal se noget mere. Godt. Okay, tak. Yes, okay. Hvad siger han? Okay. Jamen, så som det sidste dag, så synes jeg, vi skal købe noget. Så spørgsmålet. Altså, den der, det er nok den fedeste. Og så også den der, ikke? Og så har vi de her tre tilbage. Jeg tror bare, jeg køber den her. Fordi så tager vi dem i rækkefølge. Så køber vi en i dag, så kan det være... Hvis ikke jeg laver heister, så tror jeg måske, at jeg optager endnu en video i aften, hvor jeg tuner ind de andre ting. Nu skal jeg lige tænke. Jeg plejer at stille dem i arenaen. Jeg ved ikke, om man kan tune den der. Lige ved siden af arenaen jo. Hold da bare, at man ikke kan komme derned. Jeg ved ikke, om du kan bruge den her til noget. Jeg kunne forestille mig, at den ikke er 800.000 værd på nogen som helst måde. Men jeg kunne samtidig også forestille mig, at der ikke er så mange andre, der har købt den. Så nu får jeg se mig tune den. Sådan der kom den. Okay. Den har faktisk... Okay, den har to lygter. Okay. Der kan være tre mennesker i. Modify vehicle. Jeg håber, du kunne stille en kæmpe gun på eller sådan noget. Jeg tror bare, det er sådan en bil, der bare er der for værd, og du kan bruge den til en skid. Jeg har den i Forza også, den her. Men der er faktisk ret meget, du kan ændre på den. 23, det er ret meget. Bodywork. Jeg kan godt lide dig, det der. Du kan have det endnu mere. Hvad er forskeren? Recon kit. Nå, så får du også... hvad gør det der? Og så er der sådan nogle 2. verdenskrigs håndgranater. Jeg kan faktisk bedre lige supply kit, tror jeg. Brakes. Bullbars. Ja, det er fedt nok, du kan tune den meget. Vi er der bare totalt meget. Bombers. Så den der. Rear bomber. Det passer ikke rigtig til det der. Engine. Det bliver bare ikke særlig meget bedre. Sådan noget udstødning. Jeg synes heller ikke rigtig, det passer til det der. Fenders. Der kan du have noget mere supply. Hvad er det her? Så skal vi lige have nogle pakker med eller noget.
Grill. Så den er. Headlight covers. Gør lidt det der på en eller anden måde. Hood. Er det ekstra hjul eller nogle spader? Og man får også noget bagpå her. Der får man, og man fjerner det bare her. Og der sætter man det op ovenpå. Altså det skal være sådan totalt pakket med alt muligt. Lys. Ej, det er lidt dumt derinde, synes jeg. Livery, og kan man, og det var kæmpe. Og der er også noget nyt. Men det er ikke pænt af. Hvad er det? Det er tal. Det kan jeg godt lide. Plate. Det skal være sort. Og respray. Jeg synes faktisk, det passer meget godt der. Roof. Og man kan få endnu flere lygter på. Cell. Suspension. Ja, det var faktisk ret lige bare. Turbo. Og wheels. Jeg kan godt lide de der, men vi kan godt lide dem skudsikre. Der kommer noget ny kategori med hjul, dog. Street. De er faktisk fede nok, mange af dem. Ikke lige til den her måske, men men jeg synes, jeg... jeg ved ikke, hvad jeg nogensinde skulle bruge den til, men de virker det mindst, de her lygter der. Det er faktisk det dummeste måde at bruge sine penge på, det er. Men jeg er faktisk overrasket over, at jeg har over 10 millioner. Men som sagt, enten så tror jeg, at jeg laver en video i aften, det kan godt være, den faktisk kommer ud i morgen, hvor at jeg køber et nyt køretøj, eller også så spiller jeg heistet, afhængig af om, ham der bolden der, han er klar med det. Men jeg må heller i gang med at redigere det her, og lige spise noget mere frokost, først er lidt sulten, og så skal jeg også lige hurtigt aflevere noget til min lærer, så det er fedt. Men jeg må hygge jer. Jeg synes faktisk, det er en udmærket update, det her. Jeg glæder mig til at se, hvordan det her heist fungerer. Lidt skuffet over, at der ikke er kommet nogen superbiler endnu, men de kommer sikkert med nogle events, kunne jeg forestille mig. Men i hvert fald, vi ses, så hihi, og sådan er det, og det kan ikke finde mig.